Prøv at se, Kasper, han beskyndes med dig. Viking, du kolder os camping nu! Nej, så blev jeg campet, så jeg fået dem alle sammen. Alle, der stod op på taget. Reload. Der er vej. Tak om. Der er vej. Jeg står heroppe og camper med mit ingeniørvåben. Nå, Kasper, skal vi prøve at tage af, eller hvad? Ja, jeg skal bare. Jamen, så prøv at sætte den bare af, Kasper. Vælde. Dej! Mr. Squad Leader. Nøj, hvor var det tæt? Okay, nu bliver jeg mad. Så er det væk. Vi ses! Well. Objective Charlie, you just a neutralizer. Nej! Er du seriøs? Ja, tog jeg på dig. Sorry, Claus. Nej, det er ikke det. Det er bare, jeg ærger mig over, han lige rammer på sidste skud. Nå, ja, jeg nåede desværre ikke at pille ham, før han fik dig. Der var jeg lige ved at skide blod. Heads up! Fik Anders ham? Hostile heavy on, you west of your location. Der står i hvert fald ikke dit navn, men vi skal ikke den vej der. Den anden vej, Anders. Den anden vej. Det er lidt for langsomt, det der. Okay, hvad sker der lige nu, mand? Det stikker hele af det her, jo. Wow. X-Ball, hvad fanden laver du her? Kasper, sæt den på C. C. Target this objective. Bare Claus, vi er på den i år. Fik du ham, Claus? Ja, godt skud. Nice. We just took objective Echo. Dør han ikke, man. Wow, tank! Okay, hvad sker der for det? Fuck, hvor neder. Hold kæft, hvorfor er vi stort, man. 800 tickets fød med. Vi tager D. Attack this objective! D! Ja, D. Du vil aldrig vinde. Eller finde en kvinde. Objective Alpha has just been neutralized. Wow, fordi du skal have valgt. Actually, Kasper, I don't think you're in a position to say something like that. Yes, because you do not have the charm to find ladies because you play. Yeah, but sometimes the right approach is not to hit somebody in the head before attack to them. What you talk about, man? You never talk to people? Sometimes the little head tell the big head to do something the big head should think twice about. What you talk about, I always ask the little head. The little head always right. Jeg kan bare høre en kugleregn. Jeg aner ikke, hvad der bliver skudt for. Hvad er det? Åh, han har en tilbage i health, ham der skudt mig. Long, very long goals. Come on, jeg ved ikke, jeg tør blive herop, mand. Hvad sker der for, at han har fucking 40 kills i streg, ham der? 44-0, jamen han er på vores hold, ham her jo. 45-0, hvor det klam. Okay, vi prøver at se vores to øverste. 17-0 og 45-0. Ja, det synes jeg er et eller andet cheat der. Det er sgu latterligt. Det kan man sgu ikke. Jeg vil sige, hvordan fuck kan man flyve så godt, at man kan have... Claus, hvad fanden laver du her? Jamen, jeg er ikke kommet fri. Din mongo, mand. De er i gang med at overtage, se. Hvorfor går I? Hvor er I henne? Ja, flot, Claus, så kommer du fri lige nu. Hvor er I henne? Vi går vej ind til C. Oi! Jeg har knippet helikopteren. I attack this target! Der er nogen ude på C, hvis I ikke kan se dem. Der er to. En, tror jeg. Jeg tager B. Jeg er på vej mod C. Ikke endnu. Nu kommer jeg. Nu kommer jeg!
neutralized. Nej, hvor er jeg tæt på at ramme ham med dit missil? Der bliver gagget fuldstændig. Nå, alle på B. Nej, det er jeg stemmer for. Sæt den på B. Nej, gang, gang. Jeg skal i hvert fald væk med helikopter, jo. Det var utroligt overlevet, det der faktisk. Jeg er i fuld liv, har det vildt. Jeg blev nok. Nej, så kan han nok mig alligevel. Hvorfor kan han dræbe mig der? Han har drømmet tre gange den bøsrøv. I've got eyes on an enemy sniper. Nej, hej, tank! Hej! Lige hovedet! Ja! Yeah! Anders, hvad laver du? Du skulle være oppe ved B, jo. Jeg spurgte på dig, Anders. Nu løber vi sammen. Ha! Gay! Fucking arslok, hvad fuck vil du af? Der var mange lige der, Kasper. Der var kun to. Ja, ha! Dø med jer!